aldrig har jeg prøvet noget så pinligt som at vlogge i offentlighed. I dag er det den 16. januar, det vil sige, det er min fødselsdag, og jeg bliver 18 år. Halvvejs til 36, det er jo skørt. Jeg føler, 18 år, det er sådan der... Det er crazy, jeg er voksen. Nu er jeg på vej fra Rødovre Centrum. Og jeg har været ude at spise med far og Mette, og ude at shoppe lidt. Fået lidt gaver og sådan. Og så nu på vej hen til Nørreport for at mødes med Melissa og mor og Philip. Hvor at vi så skal over til The Old Barbershop og tusses. Jeg glæder mig. Ja, det har jeg da også. Melissa har i hvert fald filmet en masse. Ja, det har tatoveringshalløj. Og nu går vi lige en tur for at få noget at drikke og går lige på strøget. Men jeg er rigtig, rigtig glad. Det var mærkeligt, fordi jeg havde forventet, at det gjorde ondt selvfølgelig. Men jeg havde forventet, at det gjorde en anden ondt, fordi jeg er bange for nåle. Så det var jo dumt alligevel. Men at det gjorde sådan der ondt, som hvis man blev vaccineret eller fik taget blod. Men det gjorde ikke ondt på den måde, fordi han stikker nål ned i huden, og så trækker han den. Så det er ligesom om at blive skåret, synes jeg. Det brændte på et eller andet du går bare mærkelig måde. Ja. Min vlog startede i morges med, at jeg gik ind med Nørreport station, hvor jeg siger, at jeg har aldrig prøvet noget så pinligt som at vlogge i offentligheden. Men herinde, der synes jeg faktisk, det er okay, fordi der er så mange mærkelige mennesker på strøget, at ja, hvorfor ikke bare være en til af dem? Hvor er min troldpus? Her! Min troldpus, som er der ikke er en lille bitte troldpus mere. Nu er
er vi på vej til Halifax, hvor vi skal spise nogle lækre burger sammen med kofoderne. Ej, mad ser altså ikke så godt ud med blitz på. Tak lige, Philip. Åh, den er god. Den er mwah, mwah. Hvad var det, Tobias? Den var mwah, very good. Jeg siger ikke, Magnus, hvad skal du? At vi havde reserveret... Ej! Ja. Ja, velkommen til YouTube. Godt. Jeg siger ikke, at vi havde reservation klokken 19, og at jeg lige blev overrasket lidt. Men det gjorde jeg. Og klokken, den er nu 21.40-ish. 21.58. 21.49. Så vi har været rimelig lang tid på Halifax, og det har været pisse hyggeligt. Nå, nu er jeg kommet i hyggetøjet, og jeg tænkte lige, at jeg ville sidde ned og vise jer nogle af de gaver, jeg har fået. Jeg blev vækket i morges med sang af Philip og mor, og af mor der fik jeg den her lækre skoletaske. Det er sådan noget gråt ruskin, og den er fra Daniel Silfen. Jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt, men en eller anden designer, der hedder Daniel Silfen. Den er lidt federe at rende rundt med en eller anden rygsæk eller sådan noget på gymnasiet. Så fik jeg den her kuffert, sådan en lille rejsekuffert, fordi jeg tager til England her den 26. Så jeg har fået nogle lommepenge dertil, og så synes jeg, det var en rigtig sød måde at lige gemme dem på i sådan en lille, du ved, sådan en blikæn, som, du ved, sådan noget materiale, man også havde madpakker i, da man var små. Den synes jeg var lidt cute. Og så er Philip, der fik jeg sådan en vase her i sådan en pastel lilla-agtig, hvor der også var kæmpe nogle penge nede i. Det synes jeg også var lidt sødt. Jeg havde primært ønsket mig penge, som lommepenge til, når jeg tog til England her. Men så fik jeg også den her mandala-bog, fordi jeg kan rigtig godt lide at tegne det sådan der afslappende, du ved, afstressende. Jeg ved ikke, om der er andre, der har det sådan, men sådan har jeg det i hvert fald. Hvis jeg lige har en dårlig dag eller et eller andet, så kan jeg tegne nogle mandalaer og lige stresse lidt af. Så blev jeg overrasket til aftensmaden, sådan en surprise party, hvor der kom nogle mennesker, jeg ikke havde regnet med, der kom. Jeg ved, at jeg skulle ud og spise på Halifax sammen med Magnus og hans familie. Men jeg havde ikke lige forventet, at der kom så mange. Det var lidt hyggeligt, men så... En af dem, som jeg ikke havde forventet, det var Silja, det er Magnus' store søster. Og af hende fik jeg den her ansigtsmaske. Sådan en teenage blemish, lækkert et eller andet. Og så en mascara og en eyeliner, sådan et kit fra Maybelline. Og den der Maybelline Lash Sensational. Bedste mascara nogensinde. Altså hvis man kan lide sådan nogle store volume lashes. Og så fik jeg det her børstesæt fra Real Techniques, som jeg også er ret glad for. Så kom Benjamin og Milea, som jeg ikke havde regnet med, og af dem fik jeg en Verdi, fordi nu må jeg drikke lovligt. Og så fik jeg igen, fordi nu må jeg drikke lovligt, en cocktails for to god aften i byen, sådan gavekort. Oplevelse et eller andet, og så en lille sød hilsen hernede. Og af Magnus' lillebror Tobias, der fik jeg også en Verdi. Jeg har en ting for Verdi, ikke? Du ved, hvis man ikke drikker vin, så må man jo
ty til noget, der minder om og ligner lidt. Og så er der spændt sådan en fin foldet 100 kroner sæd fast det her. Det synes jeg også var lidt sødt. Som igen, lommepenge til England. Så fik jeg af Larsen, som jeg heller ikke havde forventet ville komme, fik jeg en... Er du okay? Ja, jo. Fik jeg en kort her, hvor der står, damn girl, you look good. Og så er der sådan to meget, meget grimme muler på. Og der har jeg igen, surprise, fået lommepenge til England. Og så Lulu og Heidi, som er Magnus' forældre. Dem havde jeg regnet med at komme. Ej, okay, det lyder sådan. Men jeg havde... Det var planen, at de kom. Jeg havde forventet det. Lyder det mærkeligt? Whatever. Der fik jeg øjenskygge. Sådan en øjenskyggepalette. Den er meget lækker. Med sådan der meget mange farver. Gik til. Og så fik jeg igen lommepenge til England, men de havde så vekslet til pund. Fordi det bruger man i England. Ja, okay. Det bruger man i England. Pund. Så der har jeg fået nogle pund der. Og så sidst, men absolut ikke mindst, fik jeg af Magnus den her boks, ikke? Og så kan man bare lige regne ud, hvad der er i den. Der var den her ring, han allerede på. Der var den her ring, den der lille flettering i sølv, tror jeg den hedder. Den er meget fin, og den er jeg meget glad for. Jeg er selvfølgelig glad for alle gaverne, men... Der er bare et eller andet over, at min bedste ven giver mig en ring. Jeg synes, det er lidt sødt. Og så... Det var egentlig en julegave. Men fordi han har bestilt den over nettet, at den ikke kom til jul, så fik jeg den bare i dag pakket ind. Den her hvide, helt plain t-shirt, men så står der hen over brystet, der står der Supreme. Men i Friends logoet. Det er så vildt sødt, fordi jeg har en eller anden ting for Friends. Jeg er sådan lidt Friends-fanatiker. Så... Mænd t-shirt, det her. Bare sådan plain hvid i. Med høj hals. Ikke høj hals, men du ved sådan en almindelig almindelig høj hals t-shirt. Ja, det var egentlig det. Jeg tror, jeg vil gå i seng nu. Og så lige svare på de sidste fødselsdagshilsener. Det er lidt hyggeligt, det var der på Facebook. Jeg har set nogle videoer, fordi det er ikke lige optaget til i løbet af dagen. Og det er også meget god måde at slutte af på. Tak for i dag. Men hvis I nu er nået så langt her, så vil jeg bare sige tak, fordi I så med. Og jeg håber, I har nydt det. Det har jeg. Og så som sagt, så tager jeg til England her den 26. januar. Så der har jeg også tænkt mig at vlogge. Jeg skal 2 måneder til Durham. Okay, as I was saying, før min mobil valgte at gå død, så rejser jeg til England 2 måneder den 26. januar, og der har jeg også tænkt mig at vlogge. Så hvis du har lyst til at se med til det, så er du meget velkommen. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skulle sige der. Den havde jeg ikke lige forberedt. Men ja, jeg glæder mig i hvert fald, og der kommer nok lidt flere vlogs her i starten af januar. Vi ses!